Beslutningen er taget. Kommunen skal deles i to, og Aasiaat bliver derved hovedby i indkommende Qaasuitsup Syd. I aften giver vi derfor vælgerne mulighed for at stille spørgsmål til de opstillede kandidater til en helt ny kommunalbestyrelse. Velkommen til jer derhjemme, og velkommen til jer her i salen. Og velkommen til jer, opstillede kandidater fra 3 af partierne her i den kommende kommune. Glæder jer? Er I spændte? Er I klar til en god times tid? Inden vi lader mikrofonen komme rundt blandt publikum, så har vi et spørgsmål, som vi har samlet rundt omkring i byen her i Aasiaat de foregående dage. Men allerførst, så har vi, som traditionen er, 1 minut til hvert parti. Og lodtrækningen er gjort, det jer fra IA, der lægger ud. Så lad os komme i gang. Værsgo, det næste minut er jeres. Ja, tak. Velkommen til alle seere og lyttere, og ikke mindst førstegangsvælgerne, samt fremmødte her i regi. Inuit Ataqatigiit går til valg på sammenhold, lighed og medbestemmelse. Vi vil arbejde for et godt demokrati og en god borgerservice i vores nye kommune. Det hele menneske er i centrum for Inuit Ataqatigiit og udgør samfundets vigtigste ressource. Inuit Ataqatigiit vil arbejde for at øge den tidlige indsats over for børnefamilier, der har behov for støtte. Demens blandt vores ældre bliver mere og mere udbredt. Vi skal være bedre til at samarbejde på tværs om problemet, gerne med andre kommuner, så vi kan deles om viden og omsorg for vores ældre, der er ramt af lidelsen. Folkeskolen og børnene skal prioriteres højt i kommunalbestyrelsens arbejde. Folkeskolen skal fylde mere i kommunalbestyrelsens dagsorden. Vi skal på den måde blive bedre til at følge op på de udfordringer, vi har i forhold til folkeskolen. Innovation og iværksætteri er vejen frem for erhvervslivet. Vi skal arbejde for at fremme turismen i vores kommune, og det skal være lokale turismeaktører, der står for planlægning og salg af turismeprodukter. Turismeudviklingen andre steder i landet er stort set et udenlandsk anliggende. Sådan bør det ikke være. Lad os arbejde sammen, så turismen bliver til gavn for vores lokale erhvervsliv. Tak. Tak skal du have. Lige på sekundet. Så er det Ataqatigiits tur. Værsgo, det næste minut er dit. Tak, kære vælgere her i salen og siger langs kysten. Ataqatigiit går til valg på at gennemføre nærdemokrati i kommunen, således at befolkningen og borgerne føler sig sagsbehandlet i kommunen. Ataqatigiit går til valg på at udvikle hvad angår erhvervslivet og sagsbehandlinger omkring bygderne og byerne på lige fod. Ataqatigiit går til valg på at få erhvervsudviklingen stop bare lige her. Okay. Tak for det. Meget fint. Og så er det Siumuts tur. Værsgo, det næste minut er jeres. Grønner. Vi er 15 kandidater fra Siumut, som er meget spændt på at komme i gang. Den nye kommune, som er på vej, ønsker en helt anden strategi. En kommune, som vil ikke begå sig som den nuværende kommune. Vi er 15 mandater, som sagt, og de 15 mandater er så dygtige og gode, dem har vi brug for. 4 byer med store forser og 8 store
får sig fra bygderne. Den nuværende ordning med Qasiut Kommune vi vil ikke have tilbage. Vi vil have forvaltningerne fordelt i alle byer i vores kommune. Som sagt, Qasiut har kørt godt, og vi fortsætter. Meget fint. Første spørgsmål i aften kommer fra Ejner Østergaard Madsen, som vi mødte, da vi var rundt med vores kameraer her i byen forleden dag. Prøv at se med her. Vi mangler nye arbejdspladser, og vi mangler nye erhvervsmuligheder. Og der kunne jeg da godt tænke mig at høre, hvad de nye kommunale politikere de vil gøre for at hjælpe og gavne det erhvervsliv, der skal få det hele til at fungere. Ja, hvor skal udviklingen komme fra en helt ny kommune? Hvad er det, der skal satse på? Hvad er det, der skal smide penge i kassen og skabe arbejdspladser? Augo Otto Sørensen. Tak for din vigtige spørgsmål, Ejner. Vi har desuden gået til valg på, at vi vil skabe nye arbejdspladser ved at iværksætte nye arbejdspladser og støtte iværksættere her i livet. Vi vil gerne invitere private investorer og private arbejdsgivere til at udvikle, til en dialog, til at udvikle, at få skabt nogle flere arbejdspladser. Tak. Siumut, hvor skal udviklingen komme fra, og arbejdspladserne? Ja, ved jeg nu hvad? Igennem rigtig mange år har vi haft den her debat hver gang, når der er valgkampe. Og så siger man nogenlunde det samme, eller fortæller om det nogenlunde arbejdspladser, manglende arbejdspladser. Men har vi skabt noget? Vi prøver, men nye ting kom aldrig frem. Hvis vi nu sætter os ned og tænker rigtig godt om den her nye kommune, som er på vej. Den kommune, som har så fantastiske for sig, som jeg nævnte i starten. Kangertiaq har en fantastisk område, kulturelt, som kan gavne en stor turisme. Det gælder også i Asia. Asia har sin egen kulturelle baggrund. Og jeg ved helt bestemt, at en stor indstalt fra den til isolering. Det gør man jo. Hvorfor skal vi købe, eller Danmark skal købe isoleringsmaterialer fra Afrika? Det har vi på disco. Lad os komme i gang. IA, hvor skal udviklingen komme fra? De primære erhverv, det er fiskeri og fangst og produktion af fødevarer. Derudover skal vi udvikle turismen, men ikke ligesom i Ilulissat, hvor det ligesom er udviklet af udenlandske aktører, og befolkningen er nærmest turister for disse aktører. Så skal det ikke være her. Hele kommunen skal udvikles på alle fronter, som nævnt ud fra det her primære erhverv. Hvis det her primære erhverv via innovation bliver udviklet, så medfører det arbejdspladser på landjorden, på byerne. Hvad kan man mere konkret i en kommunalbestyrelse gøre for at stimulere et iværksætteriet for eksempel? Vi skal lave en kommuneplan, en realistisk kommuneplan. En kommuneplan, som ikke bare er en plakat, der hænger i kommunekontoret til skue. Nej, det skal være en realistisk plan, som er attraktiv for udenlandske investorer. På den måde, jeg tror ikke, vi kommer til at have så mange penge i kommunen. Derfor har vi brug for udenlandsk kapital, og interessen skal vækkes via det her kommuneplaner. Kommuneplanen skal også medføre en erhvervsudviklingsplan,
erhvervslivet skal kunne sige, hvilke arealer vi har tænkt os at udvikle som erhverv. Vores vej her i Asia, for eksempel, vi har en vej fra havnen til fiskeindustrien og til lufthavnen. Den er spinkel. 40 containere passer nærmest ikke til vejene. Der er ikke vej fra Adarøg til fiskefabrikken. Vores fiskefabrik er nærmest et sted ude i naturen. Arbejderne går via landjorden om natten. Og hvad skal der gøres ved det? Hvad skal der gøres ved det? Vi skal lave en plan, som investorerne er interesseret i. Og den sætter I ned og laver i kommunalbestyrelsen? Sammen med borgerne og interessegrupperne i hele kommunen. Augo Otto Sørensen, kommentar? Indvidere vil jeg gerne tilføje, at jeg ved, at den gamle kommunalbestyrelse har haft lavet en udviklingsplan for at skabe og forbedre erhvervslivet her i livet. Den har vi tænkt på at tage op på det nye kommune, således at vi vurderer, hvordan og hvorledes vi kan skabe skabe nogle nye arbejdspladser. Med hensyn til vejnettet her i Asiat, som nævnt, har vi kun en vej op til lufthavnen. Det har vi også tænkt på, at man udvider med en yderligere vej helt ud til lufthavnen, således at hele sikkerhedsnettet kan sættes også på plads. Vi har nogle dårlige veje i Asiat. Der er nogle grøfter, som beregnet til render, når sneen smelter. Når vinteren kommer, så bliver det alle sammen glat. Det skal fyldes op, således at det bliver en hel vej og farbar for både mennesker og bilister, som det bliver sikkert veje. Agathe Stenholt, IA, det er jo rigtigt, at langt de fleste turister tager lige nu til Ilulissat, og derfra som regel nordpå. Hvad kan Asiat Kommune gøre for at få en bid af den kage? Vi skal ikke tænke på kun Asiat, vi skal også tænke på de andre byer. Vi vil gerne bygge grusbaner, og vi sætter på øer vækst i iværksætteri. Inuit Ataqatigiit vil motivere børn og unge med innovation, og for dem, der vil starte virksomhed. Vi vil få bedre muligheder. Vi kan afholde workshop i forskellige kommuner. Bernd Søholm, har du en kommentar? Hvor skal udviklingen komme fra? Bare snakke ind inden, tror jeg. Jo, vi i Siumut vil også fremme erhvervet i den nye kommende kommune. Blandt andet med, at vi har etableret lokale erhvervsråd i de 4 byer, hvor den nye kommune kommer til at have. Ligesom vi også vil sætte på fremrykket kommende planlagte lufthavne i vores kommune. Både i Qasigiannguit, Qeqertarsuaq og Kangertia, med henblik på, at den kommende udvidelse af lufthavnen i Ilulissat vil jo resultere i en meget stor turisme, således at de kan få mulighed for at komme videre til Asiat, Qasigiannguit, Kangertia og Qeqertarsuaq. Så en udvidelse af flere lufthavne i regionen. Tror du får solgt den til Naalakkersuisut og erhvervsministeren, økonomiministeren? Så vidt vi ved, så er forberedelserne allerede gået i gang, som du også selv har sendt ud i dit udmærkede fjernsyn i efteråret. Meget fint. Så det er turisme, det er bærende erhverv, der skal udvikles, og det skal ske i samarbejde med alle byer og bygder i regionen. Er det sådan, vi samler op på den? Fint. Vi har et spørgsmål mere, og det kommer fra Birgit Gideonsen, som vi også mødte, da vi var rundt med vores kamera. Prøv at høre med her. Jeg vil gerne spørge politikerne om,
hvordan de vil sikre, at folkeskolen giver eleverne et tilstrækkeligt grundlag for at få en videre uddannelse. Hvordan politikerne vil sikre en tilstrækkelig vejledning, så de unge, når de er færdige med folkeskolen, er i stand til at gennemføre en uddannelse. Også her i kommunen har vi store problemer med folkeskolen, og børnene er Grønlands fremtid og vejen til Grønlands selvstændighed, men eleverne får dumpekarakterer mange steder. Både urolige elever, fraværende lærere, høj sygdom. Hvad tænker I Siumut, at man kan gøre? Hvad skal der til for at få flere folk igennem uddannelsessystemet? Men det er rigtigt nok, at for hele Grønland er der et kæmpestort problem. Det ved vi godt. Men nu har vi jo en landstingslov, som beder os om, at vi skal undersøge undervisningen konstant. Det er kommunalbestyrelsen, der skal stå for undersøgelserne hvert år. Det er en lov, som det her er lavet. Det er derfor meget, meget vigtigt, at vi i kommunen, altså i den nuværende kommune, er vi rigtig godt i gang med at undersøgelserne. Og der kan vi jo se, at nogle steder, måske alt for mange, stadigvæk i vores kommune, i nuværende kommune, Qasiwitsoq, er lidt for dårlige, ikke så gode. Men ellers er Qasiwitsoqs område, som ligger over landsgennemsnittet, altså resultater, som vi har fået forskellige eksamener. Men hvis vi nu tænker på, ikke kun tænker på, at vi skal have vores børn ud efter folkeskolen, så er det så vitterligt vigtigt, at vi har nogle dygtige og gode lærere, som skal rådgive børnene, og især forældrene. Problemet er desværre forældrene. Jeg ved, der er nogle steder, hvor elever kommer afsted, samtlige elever kommer afsted fra folkeskolen. Det kan godt lade sig gøre. Det er bare forældrene og skolen, der skal samarbejde om det. Der er simpelthen mangelvare, han har sagt, af dygtige, som vi skal dygtiggøre, at hvordan kunne man så eleverne få engageret forældrene noget mere? Det er en af de ting, der har været oppe flere gange. Men hvad er det, der skal til, tror du, for at engagere forældrene mere i folkeskolen? Ja, det skal. Vi har nu her planer om her Qasiwitsoq Kommune, at have forældrene meget mere med. Og således forsøgsvis, det gør vi i løbet af efteråret allerede, at vi satser på, at forældre, som har interessen for at følge deres børn i skolerne, så de kan måske få en betaling for at komme væk fra deres arbejdspladser. Således det er med og se, hvordan undervisningen foregår, og hvordan deres børn bliver undervist også. Det er de ting, som vi er godt på vej med. Et konkret forslag, måske dyrt, men Agathe Stenholt, er det en mulighed, forældrene ind i skolen? Når eleverne har forladt folkeskolen med alt for lav karakter, findes der ingen system mellem folkeskolen og Majorieq. Derfor skal vi have system. Derfor vil vi bygge en bro mellem folkeskolen og Majorieq. Vi skal ikke miste de unge, så de skal komme videre i uddannelsessystemet. Vi vil også bygge familiekollegier for dem, som kommer fra bygderne med familier, så de kan komme videre i uddannelsessystemet i Majorieq. Der findes ingen familiekollegier her i byen, selvom vi har mange bygder, også fra Qangaatsiaqs bygder. Men hvis vi kigger lidt på folkeskolen, hvad tror du, der skal til for, at folkeskolen får klædt børnene bedre på til at tage sig en uddannelse senere i livet? Hvis vi skal løfte kvaliteten i folkeskolen, så må vi levere mere arbejdstid, i stedet for besparelser, ligesom Qasiwitsoq Kommune har gjort.
Det kan vi ikke bruge til. Det kan vi ikke acceptere. Vi skal bruge pengene til at øge eller løfte kvaliteten i folkeskolen. For eksempel i sprogfag, dansk og engelsk. Vi skal have flere timer der, og vi vil gerne bruge fjernundervisning i flere forskellige bygder. Så mere fokus på sprog, dansk og engelsk og fjernundervisning, det mener du er nogle af de ting, der kan være med til at forandre noget? Især bygdeeleverne skal vi have mere sprog. August Otto Sørensen, hvad siger du? Hvad tænker I Adasut, der kunne være med til at forbedre folkeskolen? Ja, og tak for din vigtige spørgsmål, Birgit. Vi i Adasut ligger vi vægt på, at folkeskolens børn skal have en sikker uddannelse. Derfor er vi klar til at diskutere forbedre de forhold, der er sket i folkeskolen, og vi vil gerne diskutere at få flere timer ind i skolevæsenet. Sågar at vi vil gerne oprette nogle flere og ansætte nogle uddannelsesvejledere og sociale rådgivere og mentorer i skolen. Når børnene bliver agtet ud, så lige så snart man kan undersøge det, eller lige så snart man fandt ud af, at der er noget galt, så koordinerer det en forbedring for at få samtale mellem forældre og indkalde børnene til at gå videre i systemet. Jeg ved, at der er allerede lavet en overgangsbro fra folkeskolen til Majoriak. Den skal også intensiveres i fremtiden, således at Majoriak får automatiske meddelelser fra folkeskolen, at skoleelever oplysninger med deres karakteroplysninger, således at de er klar til at modtage de afgangsklasser elever, til at få dem i systemet. Så klare elevplaner er det, du efterlyser, det kunne være en del af det? Er det sådan forstået? Ja. Niels Christensen, er der andre ting, I tænker kunne være med til at løfte? Lige en tilføjelse til Agates fremlæggelse. Vi har skolebestyrelser. Skolebestyrelserne skal føle sig anerkendt for deres virke. Derfor vil vi skabe en mere tæt samarbejde med folkeskolerne. Skolebestyrelserne. De repræsenterer jo også forældrene. Udover det vil vi opstarte en vidensdatabase. Formålet er, at vi også skal kigge i historien for at blive bedre. Hvilke årsager er der for stor frafald? Det skal vi vide og forebygge på en måde ud fra den viden, vi har. Vi har ingen sammenhæng. Det er nogle alvorlige problemer, vi står overfor, ikke? Altså de seneste tal viser, at 32% dumper i afgangseksamen i engelsk, 25% dumper i dansk. Kun halvdelen af vores elever får efterfølgende en uddannelse, og det er det grundstof, der skal bygge Grønland i fremtiden, der i høj grad har brug for viden, for uddannelse. Er der noget mere konkret, du tænker, at det her kunne være med til at løfte? Jamen, nu har vi jo en masse løsninger, som vi prøver at gætte os frem til. Vi skal også nogle gange kigge tilbage i historien for at finde årsagerne til de store frafald. Hvorfor er der så mange elever, der ikke gennemfører en garantergivende folkeskoleafgangseksamen? Hvis vi opstarter en vidensdatabase, så har vi noget at bygge videre på. Brug de erfaringer, vi har fra tidligere, til at
få flere ud i erhvervslivet og uddannelserne. Uden vi har i dag ingen system. Derfor gætter vi alt for mange gange frem til noget. Ja. Ved Siumut ved vi jo, eller sådan set alle partierne ved, vi har en rigtig udmærket folkeskolelov. Og dens implementering i løbet af årene har ikke været, som det skulle være. Fordi forståelsen af den her folkeskolelov, også på grund af manglende lærere på stederne, især bygderne, har ikke kunne lade sig gøre at blive gennemført, som man har forventet. Derfor er det jo selvfølgelig vigtigt, at den skolelov, som vi har, at vi i vores nye kommune, at vi prioriterer den meget højere, end vi gør i dag. Når folk begynder at snakke om besparelser, igennem det her år, som Ræsvigt Kommune har været på trapperne, har vi kun arbejdet med besparelser og besparelser. Det er rigtigt nok, det er hvorfor skal vi spare på for folkeskolen? Det skal vi ikke gøre i vores kommune, vores kommende kommune. Det mener Siumut bestemt. Det var fint. Du markerede, Bernd Søholm, en sidste kommentar i den her runde. Vi skal også huske på at forbedre rammerne for de mennesker, der arbejder i skolevæsen, skolelærer og alle mulige andre. Ligesom det er også vigtigt forbedret erhvervslivets muligheder, således at de er også klar til at tage de elever, der er kommet ud fra skolevæsenet til erhvervslivet. Meget fint. Vi stopper omgangen med folkeskolen her, og så er det blevet tid til spørgsmål fra salen. Jeg har et hernede fra, som vi starter med. Hvad hedder du? Jeg hedder Karl Svane. Jeg vil gerne spørge. Udviklingen her i Asiat er gået i stå som et skildpaddet tempo. I 10 år udviklingen har stået i stå. Og når man kommer ned i kommunekontoret, så er man ørkenvandring. Alle arbejdspladser er flyttet til i Lyset. Alle partier var her i lag på Asiat. Det som jeg må efterligne. Udvikling i Europa. Midten i Europa udvikling. Men Portugal er bagud med 20 år udvikling. De er nøjagtigt det samme som her i Asiat. Jeg vil spørge, hvad vil gøre den kommende kommune? Meget fint. Godt spørgsmål. Udviklingen er gået i stå. Vi har været lidt inde på det. Afgår Otto Sørensen. Ja, det er rigtigt. Vi vil i første omgang, som jeg sagde, vi vil gerne den gamle kommunalbestyrelses udvikling. Vi vil gerne fremlægge, og igen den som gamle kommunalbestyrelsens lave udviklingsplan for at få den viden, for at få den videre i erhvervslivet. Vi vil gerne i Atassut invitere alle borgere til at videreudvikle Asiat by, og vi vil gerne invitere alle instanser til at udvikle byudviklingen her i Asiat. Agathe Stenholt, udviklingen er gået helt i stå de sidste 10 år. Hvad skal vi gøre? Ja, der har været meget centralisering i den nuværende kommune, og de påvirker dårligt for de befolkning. Og vi vil ikke have det i vores kommende kommune. Vi vil opdele arbejdsopgaver i 4 kommuner. For eksempel lønningskontor kan være hvor som helst. Og vi vil gerne have nogle arbejdsopgaver fra Naminersortlatik og Raktusel. Siumut. Ja, det er rigtigt nok.
udviklingerne i den nuværende kommune er gået stå. Det er ikke kun Aasiaat. Både Qeqertarsuaq og Kangaatsiaq og Qasigiannguit, de er også gået i stå. Og i den forbindelse ved vi helt bestemt, hvad kommunen har givet penge til. Om det er kun til Ilulissat, det passer ikke. Det er befolkningen i Ilulissat, som har selv udviklet byen så godt som muligt. Måske på grund af dens beliggenhed, på grund af det erhverv, som de har, og som kører virkelig godt. Men alle de andre byer, som for eksempel som Qeqertarsuaq, i løbet af de 8 år, der er ikke bygget en eneste hus. Det er bare en faktum. Sådan er det værd. Det skal være noget slut i vores kommende kommune. Vi skal samarbejde. Lad os se frem til, hvad vi har. Når du sætter dig måske i en kommende kommunalbestyrelse, hvad er det for nogle knapper, du tænker, der skal trykkes på for at skabe noget udvikling? Er der nogle konkrete ting, du tænker, det er det her, vi skal i gang med? Ja, blandt andet for eksempel nede ved Kangaatsiaq-området har vi så masser af fisk, som kan udnyttes. Det gælder også her området. Folk snakker kun om hellefisk og hellefisk, når det drejer sig om den her deling, som vi er meget tæt på. Og den deling er jo godt nok. Det har vi fundet ud af, og det skal vi også gøre. Men her området, der så området i bugten, der findes altid mange muligheder inden for erhvervsområdet nede i havbunden, som vi kan udnytte fremover. Niels Christensen fra IE. Inuit Ataqatigiit vil også arbejde for at overtage en større del af anlægsopgaverne, så vi på den måde kan planlægge mere langsigtet. Lige nu er vi vidner til affolkning af bloklejligheder, og jeg har hørt, at der ikke er nogen planer til at erstatte det her. Det betyder færre lejligheder for den befolkning, der er her. Så det må nok flytte. Nej, så skal det ikke være. En sammenhængende planlægning kræver, at vi har større midler fra selvstyret til at planlægge vores kommune. Ikke bare Aasiaat, men hele kommunen. Jeg nævnte også innovation. Innovation på fødevareområdet, fiskeri, turisme. Jeg tror, det er sådan nogle ikke bare kommunale arbejdspladser, men iværksættere arbejdspladser, som har behov for kommunal opbakning. Det vil vi arbejde med i Inuit Ataqatigiit. Bernd, en kommentar? Eller, ja. Undskyld, jeg hørte ikke mit navn. Det som vi også siger, skal har planer med at arbejde på, det er at tage noget allerede etablerede ting tilbage i kommunale regi, så som inde i AS, hvor vi har meget stort efterslip hensyn til vedligeholdelse. Det skaber også meget arbejdspladser og udvikling i erhvervslivet, blandt andet. Det er bare lige en lille ting, der kan nævnes der. Okay. Vi tager et spørgsmål mere. Der var en her, der havde et godt spørgsmål. Så. Eller det får vi jo høre. Ja, jeg vil spørge jer om angående, der er rigtig mange hus, som har deres eget, som er gået ud af INEAS, og når der blev udarbejdet fra deres side af, og der blev sjusk arbejde efter, der blev sjusk arbejde fra deres hjem, havde blevet nødt til at forlade deres eget hjem. Og i Qasigiannguit er der rigtig mange, som jeg har set, og i Qeqertarsuaq og nede i Kangaatsiaq, også her i byen. På grund af, at der blev ikke tjekket efter, hvordan det er blevet lavet, og så havde det blevet nødt til at forlade deres eget hjem. Er det noget, I kan gøre noget ved, for at få dem til at tjekke
fra deres arbejde. Jeg tror, vi bliver nødt til at gøre spørgsmålet lidt mere generelt. Altså, kan vi spørge et eller andet omkring en bedre plan for vedligeholdelse og udvikling af den boligmasse, der er i byen? Kan vi dreje det derover? Fordi vi kan jo ikke svare på, om de skal tjekkes i NIS arbejdsopgaver. Det de spørger om er, efter de har forladt ind i AS, så har de jo deres eget hjem. Og der er rigtig mange ældre mennesker, som kender ikke så meget teknik, og har blevet nødt til at forlade deres hjem på grund af tysk arbejde, der er blevet lavet. Jeg tror, vi drejer den over mod, kan vi gøre noget for at højne boligmassen i Asia, der måske ikke har det så godt? Hvad tænker I på det? Skal der, før havde vi nogle anlægsopgaver. Skal der bygges mere i Asia? Er der brug for flere boliger? IA? De steder, hvor der er virkelig boligmangel, det er nok her i Asia. Og der, hvor der er masser af boliger, som er tomme, det er i hvert fald omkring Qeqertarsuaq og Qasigiannguit. Det vi kan gøre, det er at få renoveringsplanerne klar. Dem kan vi være med til at hjælpe med at udarbejde i kommende år, hvor Qasigiannguit Syd bliver etableret per 1. januar. Og så med det her syvsk arbejde, som der snakkes så meget om her i Diskobugten, eller i det hele taget Qasigiannguit, der skal der mere kontrol over det, men en firma har udført arbejde før i tiden, der tilser man og laver tilsyn med alt det arbejde, der skal udføres. Så det er der mangler fra ind i AS. Så kommunen er indstillet på at gå ind i en dialog, der sikrer, at når der er renoveringsopgaver, så bliver de også foretaget efter godkendte standarder, Siumut? Jeg tror, at jeg kan forstå på spørgsmålet, den går ud på, at alle både nye og de gamle huse, som ejes af kommunen og selvstyret. Vi i Siumut har planer med i den nye kommende kommune at overtage INEAS tilbage til kommunen, således at vi kan begynde vedligeholdelsen og starte med arbejde med nye byggerier. Så kommunen vil gerne ind og overtage forvaltningen af en del af boligmassen i byen? Udover det, så vil vi også overdrage måske sikkert til billige penge de gamle huse, vi har rundt omkring på hver enkelt sted i den kommende kommune, som beboerne har boet der. I hvert fald 40-50 års gamle ting. Dem vil blive sælget til beboerne, eller forrøre dem væk, således at vi kan se den rigtige tal, hvor meget det skal bygges til. Kan kommunen, en kommende kommunalbestyrelse, være med til at tage ansvar for, at husene bliver ordentligt istandsat? Jeg ved, at det har været en renoveringsplan i gang i INEAS og forbedre boligstanden for hvert by i hvert fald, og i den kommende tid. Når vi kommer ind i kommunalbestyrelsen, kan vi kun støtte den arbejdsgang, der er i gang. Okay. Du har markeret? Det er med hensyn til især Qasigiannguit, der har jeg også boet der som lærer. Der fik jeg en tjenestebolig, ligesom alle andre i en af de her lejligheder. Og det jeg kan sige, at det er utroligt dyrt at have
inde i AS lejlighed i Resigneringen for eksempel, på grund af, at der er så mange tomme lejligheder, og det er dem, man også betaler for lejerne i Resigneringen. Det er sådan nogle ting, hvor nogle af lejlighederne eventuelt kan nedrives, måske kan hjælpe med at nedreducere huslejen forhold til den her i dag. Så i hvert fald øget fokus på, at befolkningen eller borgere ikke kommer i klemme i dårlige renoverede lejligheder. Må jeg lige sige noget igen? Ja. Det jeg lagde mærke til, det er, at priserne er så utrolig høje hos inde i AS lejligheder. Det burde nyvurdere, om den virkelige pris er den, som er i dag. Okay. Jeg håber, det hjalp lidt på dit spørgsmål. Der var et spørgsmål mere hernede. Starte her. Ja, så er det dig næste gang. Jeg hedder Justina. Ja. For det første hørte vi radioavisen eller medie, at der er mange socialsager, som er i stå. Og fra Adasuk har I social udvalgsmedlem. I alle dem siger med daglig forplejning kunne være noget gang dårligt. Hvad vil I gøre, for at det bliver bedre? Her i vores byen er der mange unge, som er i stå. Hvad vil I gøre, for at det bliver bedre? Skal det altid være på den måde under Qasuit Kommunia Guelter? Meget fint. Den bringer vi hurtigt videre. Hvem vil tage stafetten? Ja, IA. Med hensyn til sociale sager, som Qasuit Kommunia nedprioriterer så meget i de sidste år, resulterer nok i, selvom man virkelig har en god økonomi, at man ødelægger hele kommunens økonomi, på grund af, at man ikke overholder lovene og reglerne. Og dermed er jeg meget skeptisk overfor, at mange af de sager, som ikke er blevet behandlet, overgår til de nye kommuner, som bliver til en virkelig overlast. Og det er det, jeg er bange for. Vi i Inuit Ataqatigiit, vi er klar til at tage roen i den nye kommune i samarbejde med hele kommunalbestyrelsen for at rette op på det hele. Så vi er klar. Andre partier har ikke sagt det. Derfor er vi klar nu. Anguak Hansen, det er jo en offentlig kendt sag, at der mangler omkring 55 medarbejdere på socialområdet, og det blandt andet går ud over de ældre, som jeg hører her. Hvad kan en kommende kommunalbestyrelse gøre for at få besat de stillinger og få lavet nogle mere ordnede forhold for kommunens ældre, børn osv.? Ja, vi fra Inuit Ataqatigiit vil indføre en bedre arbejdsreform i kommunen. Derfor vil vi gerne indføre bedre forhold på arbejdet og udvikle dem med kurser og så videre. Kompetenceudvikling, ja. Ja, kompetenceudvikling. Og det er jo der, vi kan forbedre arbejdet i kommunen ved sociale og andre kommunens arbejdspladser. Som vi hører her, så er det jo ikke kun børnene, der mange steder har det svært. Det er også de ældre, der ikke kan få de tilbud, som burde være i en kommune, blandt andet fordi der mangler en masse faguddannet personale. Siumut, hvad tænker I, der skal gøres for at få fat i de folk, der skal være med til at løfte den byrde? Det skulle ikke være så svært.
men det er nok meget tungt. Det skyldes jo nok blandt andet de vilkår og rammer, vi har ude i de enkelte steder. Vi må nok starte med at forbedre forholdene for de kommende medarbejdere, således at vi kan få mulighed for at tiltrække dem til de steder, hvor vi har manglet dem. Men jeg har været forbavset over, da jeg hørte de 55 ubesatte stillinger i medierne forleden dag. Så har jeg skyndt mig at undersøge det. Det viser sig, at det har været besat midlertidigt, således at arbejdet der, det ikke har været udført, men det har været udført. Men langt om længe, så skal de jo i det der tidspunkt besættes. Men Siumut mål er nedsat i hvert fald hensyn til socialen. De sager, hver sagsbehandler behandler gennemsnit 89 hovedsager. Dem vil vi i det kommende tid forsøge nedbringe helt ned til halvdelen af de antal, det vil sige cirka 40. Som vi hører her, en kritik af forholdene for de ældre i kommunen, dårlig mad, pleje, forhold. Hvad tænker Atassut? Har de ældre, hvad kan vi gøre, eller hvad, har de ældre det, som de skal have det, eller er der nogle forbedringspotentialer her? Nej, det er helt klart, og det er helt klart helt uacceptabelt, at man ikke har besat de 55 stillinger i kommunen, selvom kommunalbestyrelsen har allerede godkendt det budget, der er lagt i til at bruge til ansættelser. Derfor inviterer vi fra Atassut et samarbejde mellem partier for at løse problemerne i fremtiden, således også at det bliver kommer en demokrati ind i kommunalbestyrelsen, således at man sammenkæder eller sammenhold i kommunalbestyrelsen og administrationen i fremtiden. Christian Broberg, Siumut, kan vi gøre noget? Hvad siger du til spørgsmålet fra borgeren her? Selvfølgelig skal vi det. Siumut er meget bekendt med problemerne. Det er derfor, vi har stadigvæk styret i Qasiwittoq. Det kan vi ikke komme udenom. Men de stillinger, som så forfærdeligt man snakker om, 55 stillinger. Jeg ved godt, og vi ved i Siumut, at vi er godt i gang med at besætte mange af stillingerne. Det er godt på vej. Vi kan ikke leve med det. Vi kan ikke være bekendt at have sådan en slags arbejde, som udføres. Det er forældrene, det er de ældre og de unge og børn, som vi har kæmpe forglemmelse gennem årene, indtil før Qasiwittoq blev til noget. Men derfor er det vigtigt, at vi i Siumut, vi er nødt til, som sagt fra Atassut, samarbejdet omkring det er ikke kun partierne, men hele kommunalbestyrelsen, som skal tage sig af det her. Er Atassut enig i, at vi ikke leverer den service, som de ældre egentlig kan forvente at få i kommunen, som det er nu? Og hvad tænker du, der skal tages med ind i en ny kommunalbestyrelse for at være på forkant med det? Ja, det er helt klart, at vi ligger vægt på en sammenhæng mellem ledelsen og kommunalbestyrelsen og borgerne, således at man forbedrer forholdene omkring det ældres problematiske og ældre hjem, og ikke mindst for børn og andre ting. Fint. Vi stopper den der. Jeg tror, vi havde et spørgsmål mere hernede, som vi lige kan nå på falderebet. Værsgo, hvad hedder du? Stina. Jeg skal spørge alle sammen bag til.
Vi har en masse handicap her i Grønland. Vi har det hele. Vi har GIO i Asiat. Hvem skal støtte først? Er det et spørgsmål på om forholdene for de handicappede? Ja, handicapper til voksen. Okay, det prøver vi. Et godt spørgsmål, fordi kan jeg jo lige brygge lidt videre på, nemlig at vi kommer også til at snakke om det i morgen, at en ny evaluering af handicapområdet siden kommunernes overtagelse af området for nogle år siden også viser, at det går ikke særlig godt. Vi får ikke behandlet de handicappede efter de lov og regler, der egentlig er på området, og således heller ikke Græsrødt to Kommune. Hvad tænker I om det område? Siumut, Christian Broberg. Jeg forstår ikke rigtig spørgsmålet. Kan du ikke lige gentage? Jeg tror, det gik på forholdene for de handicappede, om vi får givet de handicappede i kommunen de forhold. Lad os tage forholdene for de handicappede. Skal vi sige det sådan? Får vi givet de forhold til de handicappede, som de bør have? Jamen, jeg tror, vi har altid været dårlige til at behandle vores handicappede ordentligt. Og det er snart på tide, at vi i vores kommune begynder at tænke mere på den. Altså, vi prioriterer den meget, meget dårligt. Det vi skal gøre i vores nye kommune er Siumuts mening, at det er de mennesker, som er lige berettigede som andre mennesker, som som vi kaldes raske. Derfor er det nødvendigt, at vi i kommunen også endnu en gang samarbejde omkring, at handicappede skal have samme vilkår at komme ind i skoler, GIO, trapper osv. osv. Det er nok det, som hun spørger om. Ja, det er det nok måske i virkeligheden, om de kan blive bedre til at få en uddannelse på, blandt andet GIO. Netop. August Sørensen, er du enig? Skal der være bedre muligheder for de handicappede til at tage sig en uddannelse på blandt andet GIO? Ja, nemlig også, fordi vi støtter og udviklingsarbejde inden for, hvad angår handicapområdet. Og den som forbedringsproces er allerede i gang i kommunerne, den støtter vi kun i fremtiden for at forbedre det hele. Angemark Hansen, hvad tænker du? Ja. Først og fremmest bliver vi nødt til at vide, hvad de handicappede vil have. Vi bliver nødt til at komme nærmere på de handicappede for at vide, hvad den virkelige problem er. Og vi bliver nødt til at have, hvordan siger man? De skal også føle sig som et menneske. De er også et menneske, selvom de er handicappede. Så vi bliver nødt til at støtte vores handicappede, uanset hvad det angår. Ja. Hvorfor er vi så dårlige til at integrere, kan man sige, de handicappede i samfundet og give dem de muligheder, som de måske i virkeligheden sagtens kunne klare? Så den nye kommune, som er tiltrækkende for borgerne, det gælder også handicappede. Og muligheden for at tage en uddannelse, hvis man allerede har de givende karakterer til at tage en uddannelse, er der til gymnasiet. Og muligheden er der. Men hvor mange af dem, der går videre, tror jeg, at det er på grund af, at mange vejledninger ikke tager hensyn til handicappede personer. Muligheden er der, og loven, der er også en lov omkring dette, så alle kommuner har brug for en lokalråd, således i den lille lokalråd kan vide, hvilken behov der er for forskellige områder. Vi kan tage for eksempel som handicapområdet, hvor de lokale Gangatsiak, Qasigiannguit Qertarsuaq, Asiat, som ved, hvad der er behov for, så er det lokalrådene, der kan arbejde med sagerne.
Ikke? Men er der ligesom hos Siumut en klar erkendelse af, at det her område, det bliver ikke prioriteret godt nok og højt nok, som det er i dag? Altså i de sidste 9 år, hvor kommunalbestyrelsen er bestået i Qasigiit Kommune, har ikke bestået socialområdet i det hele taget. Så vi skal have en ny skridt, en ny kommune, hvor det er tiltrækkende for alle borgere, og muligheden for at blive behandlet ens skal være til stede. Man kan sige, at forholdene har ikke været gode nok, hverken under de gamle kommuner, heller ikke under strukturreformen, og der er meget, der peger på, at det heller ikke er det i dag. Så hvad kan I gøre i en ny kommunalbestyrelse for at sikre, at I får styr på det område fra start? Afgår til Sørensen. Der er et samarbejde, bredt samarbejde for at forbedre alle forhold i den nye kommune. Der skal være sammenhæng mellem politikere, der skal være sammenhæng mellem politikere og administrationsfolk, der skal være sammenhæng mellem politikere, administration og borgerne, for at få hele den nye komme i gang og udvikle, således at det er på sin plads i det hele taget. En sidste kommentar, hurtig kommentar. Ja, tak for spørgsmålet. Alle har ret til et værdigt liv, og det er vigtigt, at der udvises respekt for alle i vores kommune. Når vi i Inuit Ataqatigiit kommer i kommunalbestyrelsen, er det en af de første, vi vil tage fat på, det er handicappolitik, som skal gælde for hele kommunen, uanset hvor man er. Vi skal have en fælles syn på mennesket, så alle bliver værdigt behandlet. Det vi mangler er en klar politik på alle fronter. Ældrepolitik, børnepolitik, handicappolitik. Det vil vi i Inuit Ataqatigiit tage os af. En sidste kommentar fra Siumut. Fuldstændig rigtigt, der er jeg helt enig i. Faktisk er det helt oplagt, når vi kommer i den nye kommune. Vi skal nok samarbejde. Det er det, vi skal. Det der med Qasigiit samarbejdsproblemer, de gider vi ikke tænke på. Nu skal vi samarbejde her. Det skal vi. Det bliver sidste ord for i aften. Tak fordi I kom, og tak til publikum, og tak til seerne derhjemme, fordi I så med. Vi er tilbage her fra Asiat igen i morgen, hvor vi har kaldt til krydsild, hvor vi går helt tæt på de enkelte partiers løsninger og visioner for en ny kommune her i Qasigiit Syd. Tak for nu.